Hej. Hej. Hvad hedder du? Mit navn er Hesam, og jeg kommer fra Syrien. Og jeg har været i Danmark 2 år siden. Du kommer fra Syrien. Har du flygtet fra Syrien? Ja. Hvordan? Jeg har flygtet til Tyrkiet, og så fra Tyrkiet jeg har flygtet med bold flygtet til Grækenland, og ja, og mens vi, altså den vej, hvor vi har flygtet, skibene der er sanket, og jeg har, vi har måske 30 personer, og vi har 8 børnene med, og ja, og jeg tænker bare helt til, før at skibene der er sanket, hvordan vi skal dø, hvordan jeg skal dø. Jeg vil godt, at jeg skal dø, men hvordan skal jeg sige, kvinderne og børnene, de har trukne først, og så bagefter jeg dø, eller jeg trukker, eller hvad. Men ja. Overlevede I alle sammen? Ja. Okay. Ja. Fordi vi, altså, vi har 5 eller 6 mænd, de hjælper børnene og 2 kvinder. Så godt. De passer rigtig fint, at vi alle overlever. Så når man så, som dig, er kommet til Danmark, ja. Hvad har du haft brug for, eller hvad kæmper du med? Altså, jeg kæmper med, at jeg prøver at hjælpe de børnene. Fordi, altså, børnens børn er børnens landets fremtid. Og i virkeligheden, problemet er, for eksempel i Syrien, med krig og det hele, de var ikke lige nu. De kommer den bedste problemet, den største problemet om 10 år. Fordi den børnene, hvor de har de dårlige, og altså, de har en syg med hovedet og det hele, ja. De vokser om 10 år. Og hvis vi ikke hjælper børnene, så de skal... Så hjælper vi ikke fremtiden? Nej. Nej. Hvad er det, hvad kan vi gøre herfra, os privilegerede, rige danskere? Hvad er det bedste, vi kan gøre? Jeg synes, de vigtige ting er, at vi alle, vi skal forstå, at måske de kommer en dag, hvor jeg også flygter. Det sker i Europa om 50 år siden, hvor Europa de har flygtet til Sydafrika, eller til Afrika, og de alle lande. Og det er noget med, at jeg kan hjælpe de mennesker med alt, hvad jeg kan. Altså, alt, hvad jeg kan ikke bruge dem. Altså, hvis jeg har 1 million, og jeg kan også, det går ikke noget, hvis jeg giver 100.000 kroner fra de 1 million. Så jeg går det. Hvis jeg har en 100 jakke, eller 10 jakke, og jeg bruger kun 2, så jeg giver den tilbage med mellem. Altså, på samme måde, at vi giver dem med kærlighed. Altså med følelse. Fordi det er vigtigt også for dem, at de skal mærke, at de var nu med følelse. Børnene, ja, især. Børnene. Ja. Okay. Jamen altså, vi må gøre, hvad vi kan. Ja. Og så må vi håbe på, at vi får samlet nogle penge ind den 21. også. Ja, det håber jeg også. Tusind tak, fordi du ville give dit bidrag. Selv tak.